Hej. Jeg venter lige et øjeblik, til så andre de får en chance for at komme med. I må godt lige skrive, hvis det er, at I kan høre mig. Og ellers, hvis der er noget, I vil kommentere på, så må I meget gerne kommentere her under den her live. Så vi venter lige et par minutter endnu. Nå. Jeg går bare i gang, og så jeg siger nogle af de samme ting flere omgange, så man kan godt sådan komme ind lidt fra siden af. Til jer, der ikke kender mig, så er jeg Isabel fra Butik Isabel, og i dag der laver jeg det her lifestyle, hvor jeg har mit retro-længeri med. Og det foregår på den måde, at jeg har givet hver vare et nummer. Og så fortæller jeg, hvilke størrelser jeg har på lager, og hvad prisen er. Og så kan man kontakte mig, hvis man er interesseret i at købe noget. God aften til Nivlej. Og selvfølgelig også god aften til jer andre, der følger med her. Men hvis man er interesseret i at købe noget af det, jeg viser frem i dag, så har jeg nogle specielle priser på i dag. Og det gælder kun i dag. Så i morgen er det de helt normale priser igen. Så hvis du gør et godt køb, så er det altså i dag, du skal handle. Og hvis du ønsker at købe noget, så skriver du til mig enten på en sms på 42 72 15 72. Eller på min mail til butikken, eller på Messenger. Og så skal du skrive til mig det varenummer, som du er interesseret i, eller de varenummer, hvis det er mere end et, og så den størrelse, du ønsker, og så dit navn, og et telefonnummer og en e-mail. Telefonnummer og e-mail, det er ikke noget, jeg skal bruge, men det skal fragtfirmaet bruge. Og jeg sender med Dave i dag, og det er så uden omdeling. Handler du for 500 kroner og over, så sender jeg det fragtfrit, og ellers så koster det 40 kroner. Jeg går sådan set bare i gang, og jeg fortæller om hver enkelt produkt her, og viser det frem, og så fortæller jeg, hvilke størrelser jeg har på lager til omgående levering. Og hej Nico, jeg er med igen. Ja, det er jo så anden gang i dag, jeg er på med det her live-salg, så og man kan også godt se det igen bagefter, hvis der er, at der er et eller andet, I godt vil se på de her produkter. Så kan man altså se det, når jeg er færdig her. Det var cirka 35 minutter, var jeg om det her tidligere i dag. Så lad os prøve at se, om ikke det samme. Og spørg gerne undervejs, så skal jeg prøve at følge lidt med her. Det første vare, jeg har, som jeg har taget med her, det er en hofteholder. Og det er en, altså det er alt sammen retro modeller. Og den her model, den er hvid gennemsigtig. Den har vare nummer 1. Det vil sige, hvis du tænker, at den her hofteholder, den må du simpelthen eje, så har den nummer 1. Og hvad der er ens for alle mine modeller, jeg har med i dag, det er, at de har metal hægter. Det vil sige, at du er sikret, at når du sætter dig ned, så går den ikke op. Men den bliver siddende på din strømpe,
Hvis du har prøvet at købe sådan en lidt billig model, så, hvor de er lavet af plastik, så kan du være helt sikker på, at du har prøvet, at så kan de gå op, når du sætter dig ned, for de kan simpelthen ikke holde til det. Og det er jo derfor, der er forskel på nogle priser, det er, at sådan nogle kvalitetsprodukter, de er altså meget bedre. Og den her model, den koster normalt 548, og den sælger jeg i dag til 400 kroner, så der er jo altså noget at spare på det. Den har 6 holder, så strømperne de sidder ekstra godt. Og jeg har den på lager tilbage her i, nu skal jeg lige se en gang, i en medium, en extra large og en 4XL på den her model. Og det du skal tænke på, med, når du handler de her modeller, det er, at de kan strække sig. Og hvis ikke du har hofter, så skal du sørge for at tage 1-2 numre mindre end du normalt bruger. Fordi ellers så vil den simpelthen bare glide ned. Så det skal du tænke over. Og jeg vil også meget gerne måle, hvis der er nogen, der gerne vil have nogle mål på. Eller hvis du er i tvivl, og du bestiller, så kan du skrive dit taljemål. Så skal jeg nok sørge for, at du får den størrelse, der passer. Og hvis det ikke er en størrelse, som jeg har på lager lige nu, så kan de sagtens bestilles, men så er det altså til normalpriserne. Så det, jeg har taget med i dag, det er det, jeg har på lager. Og det er det, der kan købes i dag til den her tilbudspris. Og som sagt, så den første model her, som er hvid gennemsigtig, koster 400 kroner, og den har vare nummer 1. Og jeg har den i en medium og extra large og 4XL. Og jeg vil sige, 4XL er altså meget, meget stor. Jeg har faktisk ikke præsteret at sælge den endnu i den størrelse, så det tror jeg ikke. Det er der ikke så mange af i hvert fald. Men medium og extra large og large i sig selv også, det er meget solgte størrelser. Så det var den første model. Og den næste model, jeg har taget med her, det er den, altså den er lavet på samme måde. Den her er bare som sådan blonde, og den er også sådan lidt gennemsigtig. Den er faktisk også rigtig sød, og har også 6 holder. Den har vare nummer 2, og koster også 400 kroner i dag. Det der er bagpå her også, det er der på dem alle sammen. Det er, der er 3 rækker hægter, jeg ved ikke, om I kan se det. Så der er altså lidt at justere på. Og igen, de kan altså strække sig. Den her model er en small. Almindeligvis så small, den passer sådan til en 36-38, og medium sådan 38-40. Og så large omkring altså 40-42, og også lidt 44 kan sagtens bruges til os. Så i den her model her, vare nummer 2, der har jeg den i small, medium, large og extra large. Og er du i tvivl om din størrelse, så spørg endelig. Nu kan I se her, så er den gennemsigtig. Den er faktisk ret flot. Seks holder og 400 kroner i dag. Helt til klokken 24. Så har jeg også den her model med, som er helt almindelig hvid, uden blonde, uden noget som helst, med 6 holder igen, og som I kan se, altså man kan justere dem op og ned, så det kan godt blive meget kortere. Det er meget simpelt, der er de her små hægter her, så åbner man den op, og så trækker man den bare op, og så er den altså blevet kortere. Den hvide her, der er helt enkel, simpel, den har vare nummer 3, og den koster også 400 kroner i dag, normal pris 548,
Og dem har jeg på lager i en medium og en large. Det vil sige, altså hvis du bruger extra large eller 2XL, så kan du sagtens bruge min large. Så der er altså lidt for enhver størrelse her. Så medium og large i vare nummer 3. Og den her, det er vare nummer 4. Den er jo så også hvid. Vi tager lige den hvide serie først. Og igen, hvis I har spørgsmål, så skriv endelig til mig. Og I er også meget velkomne til at sende mig nogle sms'er eller mails, hvis der er, I har nogle andre spørgsmål til nogle af mine andre produkter. Så kan I se den her hvid med noget sort blonde foran. Stadig 6 holder og metalstropper og 3 rækker hægter bagpå. Dem her har jeg på lager lige nu i en small og en medium. Og som sagt, så kan jeg godt bestille det hjem, men så bliver det til normalprisen, hvis I skal have en anden størrelse end den her. Men lige nu 400 kroner. Og jeg tilbyder fri fragt, hvis du køber for 500 eller over. Og ellers koster det 40 kroner med DAO uden omdeling. Så vare nummer 4. Så har jeg den her model, som er pink. Altså nu er det lidt svært, fordi nu er det blevet lidt mørkt udenfor. Men den er en ret flot pink farve med den her hvide kant rundt og har også 6 stropper. Og den her størrelse er en XL, så det vil sige, at du skal jo være over det for at bruge den her, fordi den kan jo strække sig en hel del. Så den i hvert fald bliver siddende, hvor den skal, og ikke ryger ned over dine hofter. Så 400 kroner, og det er vare nummer 5. Hvis du kunne tænke dig at købe den her i dag, så sender du mig enten en sms, eller en mail, eller på Messenger. Og der skal du så huske at opgive, hvilket varenummer det er, og hvilken størrelse du ønsker dig. Og så også navn og dit telefonnummer og en e-mail. Og adressen også, for ellers er det lidt svært at sende det. Og så sender jeg, afhængig af om du kan betale med MobilePay, så kan jeg sende en betalingsanmodning til dit nummer, eller du kan vælge at betale med kort, og så kan jeg sende en kortanmodning, hvor du betaler ind over min hjemmeside. Det er 100% sikkert, ingen problemer der. Så den her for 400 kroner. Så går vi over til den røde farve her, og igen ens for alle modellerne er, at de har samme snit, altså de ser faktisk ens ud, så de bare forskellige farver og farvekombinationer og blonder og uden blonder. 6 holder igen, og igen kan du regulere op og ned på stropperne og det metal, så de ikke går op. Og den her, den hedder vare nummer 6, og jeg vil også igen sige, altså farven kan godt snyde lidt, for det er en rigtig flot rød farve. I kan se på nogle af mine modeller inde på hjemmesiden, der har jeg brugt en del med de her røde farver, for det ser super godt ud. Og til sådan en rød, der kan du eventuelt bruge en sort BH, fordi den har den her sort kant, men du kan også godt bruge en rød BH, ligesom man kan se på min gine herover, der har jeg en rød protese BH på. Og den her model har jeg i en størrelse extra small, en small og en medium og en large. Og den koster altså 400 kroner, og det er model nummer 6. Og spørg endelig, hvis der er, I vil have nogle mål eller noget, så
måler jeg gerne. Og hvad skriver Tonja? Hun skriver, ja, altså, og igen, altså størrelserne på de her, der er I meget velkommen til at skrive, hvis I gerne vil bestille noget, så skriv taljemål, dit taljemål eller din buksestørrelse, så skal jeg nok finde den rette størrelse, der passer til. Så fordi det er altid, det kan være svært, fordi at, hvis det, man handler et andet sted, så er det et mål, og hos mig er det et andet mål. Så jeg skal nok hjælpe til med det, og god aften til dig, Jim. Så har jeg en anden rød model her. Det er faktisk, i forhold til de andre modeller, så er det her sådan en, man trækker op, så den har ikke nogen hægter bagpå. Men igen, så er den lavet meget på samme måde som de andre. Den er også ret fed. Altså, jeg synes, det er en rigtig fed model, den her. 6 stropper. Og igen, den er nem at få på. Den er bare lige til at få trække op. Så sørg for, at størrelsen ikke er for stor. Den her model, den har vare nummer 7. Og koster også 400 kroner i dag. Normalprisen er også for den her 548. Og jeg har størrelse small, large og extra large på lager lige nu. Og jeg tager selvfølgelig forbehold for udsolgte størrelser undervejs. Der er det sådan set lidt først til mølle, det vil sige dem, der først ligesom har skrevet, de gerne vil købe den her vare. De får selvfølgelig produktet først, og så er det udsolgt for andre. Men vare nummer 7, den her fine model. Og bruge en eventuelt sort BH eller en rød BH til. Og der er mere med rødt her. Men rødt er jo også super flot, og det kan man bruge til mange ting. Det ser rigtig godt ud. Og igen, så er der er lidt forskel på de her, jeg har samlet sammen her. Fordi den mindste størrelse, som er en small, den er rød med sort blonde. Og det her, det er vare nummer 8. Alle de her, det hedder vare nummer 8. Så der er lidt med forskel, hvordan de ser ud afhængig af størrelsen. Men small, den ser sådan her ud. Og så er der den her, som er medium. Den har så bare, den har også blonde, men den er rød blonde. Det kan være lidt svært at se. Og så er der den her. Den har så blonde hele vejen rundt. Det er også en medium. Og den vil altså kunne passe en størrelse large eller extra large, fordi den strækker sig så meget. Og så har jeg den her, som er extra large. Den har så lidt med noget sort. Og ens for dem alle sammen er, at de er sat ned til 400 kroner. De plejer alle sammen at koste 548 og har 6 holder. Og det er vare nummer 8. Og igen, skriv endelig hernede i kommentarfeltet, så skal jeg nok svare undervejs. Og er I i tvivl om, hvordan I bestiller, så kan I sende mig en sms på 42 72 15 72 eller via min hjemmeside på kontakt snabelagbutikisabel.dk eller også på Messenger herinde over Facebook. Der kan I også skrive, hvad det er, I ønsker. Nå, så er vi nået til den sorte afdeling. Og igen i dag, så sælger jeg kun de produkter, jeg har på lager, så det er til omgående levering. Og den her model, det er en sort gennemsigtig, og igen, den har samme fasong som de andre. Den her har vare nummer 9, altså vare nummer 9 for den her, og den har jeg på lager i en størrelse medium. Og altså jeg bruger small, så det vil sige, at medium, altså
Der er en del, der godt kan bruge medium netop, fordi de kan strække sig så meget, så hvis du er omkring 80 i taljen eller 85, så vil du godt kunne bruge det. Og 400 kroner for den her, og kun medium tilbage på lager, og det er vare nummer 9. Så har jeg den her, som er blonde, ligesom med de andre, hvor der er blonde panel foran og i siderne. Den hedder vare nummer 10. Og den har jeg i en størrelse large. Det her er large. I kan se, den kan godt strække sig en del. Og hvad hedder det? 400 kroner. Normalt pris 548. Så hvis du kunne tænke dig den her model, så er det vare nummer 10, du skriver til mig. Og så kan du se her, der er også 6 holdere på. Og det er altså størrelse large. Og hvis du er i tvivl om størrelsen, så skriv gerne detaljemål, så skal jeg være sikker på, at du får noget, du kan passe. Og hvis den er udsolgt, så vil jeg gerne henvise til en af de andre modeller. Der er jo mange af dem, der minder om hinanden. Så er der en sort igen. Helt enkelt. Ligesom jeg både har i hvid og i rød. Der er ikke noget mønster på eller noget. Og den her er vare nummer 11. Der er 6 holdere. Og stadigvæk med 3 forskellige rækker hægter bagpå, så man kan regulere. Jeg har den i en small og en large på lager nu. Og den koster 400 kroner, ligesom de andre. Den er sat ned fra 548 til 400. Så helt enkelt og pæn. Og kan reguleres op og ned her, afhængig af hvor du vil have strømperne siddende. Så har jeg, jeg skulle lige tælle holderne her, eller stropperne, fordi der er, her er der 8 stropper på. Og man kan altså få de her typer her, der er helt enkle, dem kan man altså få fra, ja det er faktisk helt ned fra 4 holder, eller stropper. Men jeg har ikke rigtig nogen af dem med 4 stropper, fordi at, det er 6 stropper op efter der sælger. Så kan man få 6 stropper, 8 og 10, 12 og op til 14. Og som sagt, dem her, de har 8. De koster normalt 5,98. Og der har jeg de her to. En small, og jeg mener, den her var en large, fordi der var noget, der var solgt. Ja, så jeg har en small og en large på lager med 8 holder. Og de har vare nummer 12. Og de koster normalt 5,98. Og i dag, der har jeg dem så til salg for 450. Så 450 kroner, så du sparer lidt på det ved at handle i dag, bare inden kl. 24. Så du kan godt sidde bagefter og bruge lidt tid og lige tænke over, hvad det er. Om der er noget af det, du godt kunne lide, eller noget, du ikke kan leve foruden, så kan du skrive til mig der. Så har jeg mine girls, og de er jo så lidt anderledes end hofteholderne, en almindelig hofteholder, fordi det der er med de her, det er ligesom den jeg har på herover, så sidder de sådan rimelig højt oppe, og så går de lige ned over numsen, og så har de her korte holder. Altså jeg synes jo, at det er en ret fed følelse at have dem her på, fordi de sidder og holder ind på maven, og de sidder og holder numsen på plads, hvor den skal sidde. Og det her
er der ikke nogen hægter i, altså dem trækker man simpelthen op, ligesom man gjorde i gamle dage. Så sørg for også at gå i hvert fald en størrelse ned i forhold til det, du plejer at bruge. I den hvide her, der har jeg den her, den ene er med 8 stropper faktisk, og den anden jeg har er med 6 stropper, og de er begge to i extra large, og det vil sige, at hvis du ønsker den her model i en extra large, så skal du lige også huske at skrive, om det skal være med 8 stropper eller kun 6 stropper. Så jeg synes jo, når muligheden er der, at man kan få nogle flere stropper på, og det er ret flot også. Og i hvert fald så ved man præcis, hvor strømperne sidder. Det ser godt ud, og det er sådan lidt specielt. Men vare nummer 13, det skal jeg jo huske at sige. Vare nummer 13 for de her, og de koster 450 kroner. Normalt pris 5,98. Og så har jeg det selvfølgelig også i den sorte, og den har så 6 stropper, dem jeg har her i eller 6 holdere, dem jeg har i sort. Og der er det jo det samme, som det var med den anden. Den her har så vare nummer 14, og jeg har dem på lager i medium, large og extra large. Og der skriver du så vare nummer 14, vil du gerne købe, og så i hvilken størrelse af dem, jeg har på lager nu, i medium, large eller extra large, til 450 kroner. Normalt pris 598. Og hvis du er i tvivl om størrelsen, så skriv det endelig til mig, hvad detaljemål er, så skal jeg nok finde den rigtige størrelse. Og der er flere af de her sorte kørtels, men den her model, den har så ikke bare 8 eller 6 holder, men 12. Så det er jo ret meget. Og det er også lidt et arbejde, når man skal have strømperne på, og man skal sætte dem fast i alle dem her. Der kan det være rart at have en, der gider at hjælpe. Men så må man jo klare det selv. Og ja, den her koster normalt 798. Og den sælger jeg i dag til 600 kroner. Jeg har, og det er varenummer, hvad har jeg der? 15. Varenummer 15 for den her model med 12 stropper på. Og i large og extra large har jeg dem på lager til omgående levering. 600 kroner. Og de sidder altså godt til kroppen, de sidder godt fast. Og så ser de bare super flotte ud. Og så kan man jo bruge, når det er en sort, så kan du godt bruge en sort BH, eller du kan også bruge en rød BH, det synes jeg også ser meget godt ud. Eller en, der har noget med noget sort farve i. Så har jeg den her model, som det er også en girdle, men den kan også godt bruges lidt som en mavestrammer, fordi det der er anderledes ved den her model er, at man kan simpelthen tage alle de her stropper af. Dem kan man klippe af, eller ikke klippe af, men lige klikke af, ligesom. Tage af, og så kan man bruge det som et mavestrammer. Den har så nogle stiver i, der sidder her i siderne. Og så lukker man den simpelthen bare foran, og så kan man have taget stropperne af, så kan du have den på ind under tøjet. Eller du kan jo bruge den, som den er her, som en hofteholder, som samtidig så strammer godt ind. Den sidder også lidt højt faktisk heroppe på maven, og så går den lige ned over ballerne. Og så på den her model, der kan du faktisk selv justere op og ned, hvor lange de skal være, stropperne. Den her model, den hedder vare nummer 16, og den her er en extra large, og der vil jeg sige, at den passer meget godt til størrelsen. Den kan ikke strække sig lige så meget som de andre, fordi den har meget mere sådan noget slimmer funktion, og så den, hvis man bruger sådan en ja, extra large eller 2XL,
så vil den være passende i størrelsen. Og den koster normalt 648, og den koster i dag 500 kroner. Det vil sige, så du får den også uden at skulle betale fragt for den. 6 holder, og hvis du er blevet helt vildt forelsket i den her, men ikke bruger extra large eller 2XL, så kan du altså også godt bestille den inde på min hjemmeside, i den størrelse, som du normalt bruger, til normal pris. Så har jeg den her farve og model, som er i sådan en lyserød og lidt pink-agtig. Altså, den er ikke bare altså sådan falden lyserød, den har lidt nuance i sig. Og den har vare nummer 17, og det er også ligesom de andre, hvor man så trækker dem op. 6 holder, og man kan regulere op og ned. Den har sådan lidt ekstra slimmer effekt her, så den strammer også lidt ind foran på maven, og resten der er den egentlig bare lidt gennemsigtig. Og der holder den ligesom bare på fasongen. Og det er det samme model, den røde, jeg har herovre. Den her, den koster normalt 598, og i dag der har jeg sat den ned til 450 kroner. Jeg har den i en medium, og jeg har den i en large, og det var vare nummer 17. Så medium og large, og brug en sort BH til, det vil jo se super godt ud. Og det kan godt være svært at finde en farve, der er helt identisk med den her. Men man kan jo godt være heldig at finde noget lyserødt. Så tager vi den her model her, den røde her, så kan man jo lidt se, der er også sat den her røde protese-BH til, hvor der er lommer i, og så kan man også godt bruge en sort BH selvfølgelig, når der er sort blonde. Den er størrelse medium den her, og man kan sådan se, jeg har puttet nogle retro-trusser indenunder, og man kan se, at den er gennemsigtig. Og det er, ja, det er en størrelse medium, og det er vare nummer 18, og den er så sat ned fra 598 til 450 kroner. Så. Og så har jeg de her retrotrusser, som er sådan lidt gennemsigtige, og det er de samme trusser, som der var på min Gine her. Jeg har tilbage i sort og i hvid. Det her hedder vare nummer 19. Og ja, det er ikke meget at se, hvis der er ja. Og de er sådan helt gennemsigtige. Det er nemmere også, hvis man går ind og kigger på min hjemmeside, så kan man se, hvordan de egentlig ser ud, når de sidder på. Og den hvide er en large, og i sort der har jeg både en medium og en extra large, og der skal man bare tage den størrelse, man plejer at bruge. De koster normalt 348, og i dag der har jeg dem til 200 kroner. Og det var altså vare nummer 19. Hvid i large, og sort i medium og extra large. Så har jeg også taget sådan nogle, de hedder cami knickers med. Det er sådan noget satin, og de er rigtig, rigtig fine på, for de går sådan lidt ud. Og det er også svært at se med farven, fordi den røde her er faktisk super flot rød, skinnende med den her blonde kant hernede. Men hvis man går ind på min hjemmeside, så kan man også se, hvordan de sidder, når de er på. Det er vare nummer 20, og jeg har den i rød og i hvid. Og de koster normalt 448 kroner. Der er elastik i taljen, så de kan sådan strække sig lidt. Men umiddelbart så vil jeg sige, at hvis man bruger medium almindeligvis eller en large, så er det de størrelser, man vælger.
Men de kan godt strække sig lidt mere, så hvis nu at du bruger ekstra large, og jeg har en large, så vil det også sagtens kunne fungere. I dag der koster de 300 kroner, og i den hvide, der har jeg medium, og large og extra large, og i den røde, der har jeg ja, det samme, medium, large og extra large. Og for eksempel har jeg taget nogle billeder af nogle af mine modeller, og der har jeg taget hofteholderen indenunder, altså en af de små hofteholder indenunder, som man bare har stropperne ud igennem. Det ser faktisk meget sødt ud, det kan jeg godt lide. Så det kan man altså godt gøre. Jeg synes, det er synd at tage en hofteholder uden på sådan nogen her, fordi at, så går effekten af, at de ligesom skal sidde lidt ud til siden. Men vare nummer 20 og 300 kroner i dag. Og husk nu, I må bare spørge, hvis der er noget, I vil vide undervejs. Så har jeg taget den her korselette på. Der har jeg faktisk kun en tilbage på lager. Og ellers er det noget, jeg bestiller hjem. Den er også super fed. Og altså, det er lidt ærgerligt. Jeg håber, at I kan se farven bedre end mig, fordi den er virkelig en flot rød farve med den her sort blonde. Men når jeg kigger ind her, så ser den ud, som om den er sådan orange-rød. Men det er den ikke. Den er en virkelig flot rød farve. Den her model, den kommer ikke i small, medium, large og sådan noget. Den kommer i skålstørrelser, og den her, jeg har her, det hedder vare nummer 21. Den her hedder størrelse 95D, og det betyder egentlig bare noget med, at man er 95 rundt om brystet her. Den kan udmærket godt strække sig, den kan strække sig en hel del, og så du kan sagtens være mere end det. Og hvad hedder det, og den har også 6 holdere på her, og igen med de her metal. Og heroppe, hvor den sidder heroppe på skuldrene, skulderstropperne der, der kan den reguleres, så du kan få den sat lige præcis, så den sidder korrekt. Og den er virkelig god til også at have brystproteser indeni, fordi den er meget, den er meget fason, så og har en hel skål, så brystproteserne ligger rigtig godt derinde. Den er god til at strække sig. Så, og så når du så får den på, så er den rigtig god til at holde på formerne. En model, som jeg selv synes er ret fed, og den er virkelig flot på, og god og behagelig her på. Den koster normalt 748 kroner, og jeg sælger den i dag for 500 kroner. Så det vil sige, at den får du også fri fragt på. Så, og det er ret godt tilbud, fordi den er meget efterspurgt, den her model. Og igen, hvis det er en anden størrelse, du ønsker dig, så kan det sagtens bestilles hjem, og så er det bare til normal pris. Og det kan du gøre ind over min hjemmeside. Her til sidst, så har jeg bare taget to forskellige slags strømper med, som jeg synes, der passer godt til det her retrolængeri. Og den ene model, det er den her med, hvad hedder det, sådan nogle dots, altså prikker på, og den er rigtig fed. Jeg har sat dem til 100 kroner i dag, og normalt så ligger de på 128, 138, 148, afhængig af størrelsen, men i dag er det bare samme pris, 100 kroner. Og jeg har dem i medium, large, extra large og 2XL. Og så kan det måske være lidt svært at vide, hvilken størrelse skal man bruge. Medium, det er ligesom mig, hvis man er et sted mellem, hvad skal man sige, 1,5 meter og 170, så kan man godt bruge en medium. Altså jeg er 1,65, men jeg bruger i hvert fald medium i den her model. Og hvis du er højere end det, altså op til omkring 1,80, og måske bruger sådan cirka 42-43 i sko, så er det large. Og large er faktisk den model, jeg sælger allerflest af. Extra large, det er igen, hvis du er noget højere, eller måske har du lidt bredere ben, og stadig bruger mellem 42 og 44, måske 45.
så er det extra large, og 2XL, så er det fordi du er meget høj, og også har lidt mere fyldige ben, og så måske bruger de der fra 44 og op til 46, så skal du tage en 2XL. Og der skriver du bare, hvis du ønsker at bestille den her, altså 100 kroner. Og så skriver du bare nylonstrømper med prikker, og så den størrelse, du ønsker dem i. Og den anden model, jeg har valgt at tage med, det er den her, hvor der er søm bagpå og kubansk hæl. De er super fede. Og det er en rigtig god kvalitet, og det er rigtig, rigtig flotte, og det er også en typisk klassisk model til det her retrolingeri. Og det er samme pris, 100 kroner i dag, og dem har jeg med i en small, en medium og i large. De fås ikke større end en large, men som sagt, så large er også den størrelse, som jeg sælger allerflest af. Så de passer de fleste, medmindre man ved, at man har ekstra lange ben, eller har en lidt bredere ben end almindeligvis, så vil de nok blive for små, så skal man tage dem med prikkerne på. Men altså 100 kroner for strømperne, og de fleste af mine hofteholder er de her 450 kroner. Og hvis du har altså nogle spørgsmål, så er du velkommen til at skrive noget her. Ja, super flotte. Ja, de er flotte. Ja, de er flotte. Det er Trine, der skriver super flotte strømper med prikker. Ja, det må jeg også vil med. De er sådan en rigtig god klassisk model til det her retrolingeri. Jeg synes, det passer rigtig godt sammen. Igen, jeg gentager lige en gang til, hvordan, hvis du gerne vil bestille noget. Det er, du skriver til mig enten på en sms 42 72 15 72, eller ind over min mail, eller på Messenger, så skriver du varenummeret, jeg har sagt her i aften, plus hvilken størrelse du har brug for, og hvis du er i tvivl, så skriv dit taljemål. Og så skriver du navn, adresse og et telefonnummer og en e-mail. Og jeg bruger ikke telefonnummer og mailen til noget, men det skal fragtfirmaet have. Og jeg sender med bave, og hvis du har købt fra 350 kroner op til 499, så er det 40 kroner i fragt i dag med bave. Og hvis du har købt for 500 og op efter, så er det fragtfrit. Så betaler jeg fragten. Og så kan du skrive, om du ønsker at betale med MobilePay, så sender jeg dig en anmodning via MobilePay, eller du kan også betale med kort, så sender jeg dig en betalingsanmodning til kort via min hjemmeside. Det er 100% sikkert. Det foregår ligesom, når du plejer at bestille inde på min hjemmeside. Og så har jeg ikke så meget mere for i dag. Næste gang jeg laver det her livesalg, så vil jeg gøre det med mine parykker. Så og der går cirka, altså jeg tænker om cirka 14 dage, men jeg laver lige opslag inden, cirka en uges tid for inden, hvornår at det kan blive. Det kommer lidt an på, hvordan det lige passer ind med mine bookinger. Så jeg håber, at I synes, det har været sjovt at være med, og jeg synes i hvert fald, det er meget sjovt at være med til det her, og se også, at der er nogle af jer, der har tid til at følge lidt med, hvad det er at gå rundt og lave. Så ellers så vil jeg egentlig bare ønske jer en rigtig god aften, og skriv, ring, hvis der er noget, så tager vi det derfra, så kan vi lige aftale nærmere, hvis der er noget i tvivl om, og ellers så have det rigtig godt, ikke? Vi ses, hej!